Velkommen til en online demo af Læsetryk.dk's Brand Central. Brand Central er en marketingsportal skabt udelukkende for at sikre, at alt marketingsmateriale findes et og samme sted, men også at sikre, at design og look hele tiden er optimalt. Når man logger ind på sitet med sin egen bruger-ID, vil man få adgang til forskellige produkter. Vi gør det simple. Vi starter med at bestille et visitkort. For et visitkort vil designet altid være låst, det vil sige, at den enkelte bruger ikke skal redigere design, men kan koncentrere sig om at indtaste sine oplysninger. Man kan vælge en bagside og knytte den på sit visitkort, det vil sige, at man ikke er låst til ét design på bagsiden, men hele tiden er fleksibel. Man taster sit navn og begynder lige så stille at udfylde sine oplysninger. Når man er færdig med at udfylde sine oplysninger, kan man læse en korrektur på filen, eller man kan vælge at sige, at den er OK, og gå i gang med at bestille. Vi bestiller. Når man har bestilt, får man disse oplysninger, hvor man indtaster leveringsadresser, fakturaadresser, kontaktoplysninger osv., og man er i gang og har egentlig bestilt sit visitkort. Vi går tilbage til start. Der er også andre muligheder, f.eks. at arbejde med annoncer. Vil man arbejde med annoncer, kan man herinde hele tiden følge med, gå ind og se, hvilke annoncer der er aktuelle på dette tidspunkt. Det er alt sammen styret fra central side. Vælger vi i dette tilfælde denne annonce, vil vi automatisk gå ind på en forhåndsdefineret annonce med det design og det udseende og de tekniske specifikationer, som annoncen indeholder. Den indeholder også et varenummer, så man ikke er i tvivl om, hvilken vare man skal bestille sidenhen. Man indtaster oplysningerne igen, hvilket rørende pris. Man indtaster en eventuel tekst, man indtaster sin adresse, og man har på den måde opbygget sin annonce. Har man lavet en fejl, er det simpelt at gå tilbage og rette pris for eksempel, som vi gør nu. Lave en opdatering, og på denne måde er annoncen blevet skabt. Igen skal man godkende for korrektur, og så har man en mulighed enten for at bestille den, så man får den sendt, eller man kan sende som mail til en given mailadresse. Vi går tilbage til start igen. Vil man arbejde med kampagner, kan man samle det i kampagnekit. Kampagnekit er meget aktuelt for mange virksomheder, og det er her, man fx kan samle en stor kampagne. Kampagnen kan indeholde forskellige produkter. I dette tilfælde indeholder denne kampagne to produkter. Vælger man en anden kampagne, som denne her, som er en julekampagne, får man adgang til at se, hvad den indeholder. Den kan indeholde bestilling af rødvin i det her tilfælde, eller topbanner til hjemmeside, radiospots, eller annoncer, eller en streamer til bilen. Så alle produkter er mulige at lægge ind i kampagner. Har man reklameartikler, vil man kunne samle dette på samme sted. I dette tilfælde har kunden krus, de har kuglepen, kildevand og bolcher, og alt sammen er gjort klar. Så det eneste, den enkelte bestiller skal tænke på, det er, hvilket antal man ønsker tilsendt. Ikke noget med at forholde sig til designet, det er bestemt ud fra den givne designmanual. Vil man arbejde med arbejdstøj, er det så også muligt at få lagt det ind i systemet. For eksempel t-shirts med tryk, de ligger herinde i systemet, klar til bestilling. Det eneste, man skal, er at fokusere på størrelsen og farven, eller om det er langærmet eller kortærmet. Alt igen overholder designguiden. Det generelt er gældende for hele systemet er, at den designguide, man som virksomhed går ud med, også er den, man arbejder ud fra. Så hvad er mere logisk, end at have designguiden liggende direkte klar til download, hvis nogen skulle være i tvivl? Den ligger selvfølgelig også i Brand Central. Og her er det simpelt igen. Klik på hent fil, og så downloader man designguiden. Vi skifter nu over til en anden kunde af Læsetryk.dk's Brand Central kunder. Dette er via biler, og igen er det et eksempel på, at man som bruger logger ind med sin egen ID. Når man er logget ind, vil man her igen have nogle simple valg. I dette tilfælde er det måske lidt andre produkter, end det vi så i den tidligere kundes sortiment. De traditionelle trykfærger er altid at finde i de her Brand Centers. Det er her, det virkelig giver mening. Og igen, hvis man går ind og arbejder med visitkort, er det simpelt. Når man vælger et visitkort, vil man igen skulle indtaste sine
oplysninger. Den er lidt mere avanceret end den, vi tog tidligere, for her er nogle valg, man skal træffe, hvilke afdelinger man arbejder i, hvilke bagside man vil have, altså her arbejder vi med en bagside, der er levende. Man vælger en titel på sig selv, og af den vej udfylder man stille og roligt visitkortet, og en gang til vælger man korrektur, er godkendt, og så har man skabt sit visitkort og klar til bestilling. Når visitkortet er bestilt, er alt undervejs. Vi går tilbage til start. Hvis man har produkter til bilen, man skal bestille, ligger dette herinde. Det gælder nummerpladerammer, det gælder nøgleringe, det gælder P-skiver. Alt ligger i portalen. Hvis vi nu vil ind og bestille en nummerpladeramme, siger vi ganske enkelt bestil til et antal, og så er det overstået. Varen er nu på vej til dig. Vil man for eksempel bestille tilbudsmapper, findes dette også i systemet. Igen styret fra centralt hold, så tilbudsmapperne altid er ens, uanset i hvilken afdeling man udleverer dem. Igen simpelt, man vælger hvilke tilbudsmapper man skal bruge, og trykker bestil og afgiver herefter sin bestilling. Vi går tilbage til start igen. Vil man igen ind og bestille kuverter, er det også en mulighed at have til at ligge i sit system. Bestillingen er enkel og lige til.